Er det en god ost, du har købt? Ja, og så jeg skal have en bolle med sparepølser og ost ovenpå. Jeg synes, sulten. Hej Bjarne, når det ikke større. Mm. Ja. Kan du sætte på computeren? Ja, men altså, det er jo, jeg vil jo prøve at se, om det